Radio Sydhavsøernes medarbejdere er jo generelt en gruppe meget tilfredse mennesker. Men nogle gange bliver vores tålmodighed sat på meget stor prøve. Her er et klip fra hverdagen på Radio Sydhavsøerne. Radio Sydhavsøerne, det er Thomas. Ja, goddag du. Det er Jens Erik over for Øster Torby. Goddag, Jens. Ja, jeg ringer over for brandskuret. Brandskuret? Man blev sendt udenfor. Hvorfor det? Det kan jeg godt sige, og det er ikke engang min skyld. Det er den forbudte jagthund, man har anskaffet sig. Den tigger ved bordet, og den vil ikke holde op. Nej. Men ved du, hvad jeg så sagde til konen? Nej. Så lad dog den hund smage på mando. Så skal du se, så er den færdig med at tigge en gang for alle. Ja, så blev hun det hjemme sur, du. Det var heller ikke det smarte. Nå, men du ringer bare, hvis du har brug for noget branden. Jeg står her alligevel jo.